Goddag og velkommen til denne vejledning i, hvordan hjemmesiden Findings Bookmarks bruges. Det første, du skal gøre, er på forsiden at vælge opret bruger. Her vælger du et brugernavn og adgangskode og eventuelt e-mail. Den ene taste e-mailadresse bruges ikke til andet end at give dig mulighed for at gendanne din adgangskode, hvis du glemmer denne. Når du er logget på, vil du få vist dette skærmbillede. Findings Bookmarks er opbygget på den måde, at der kan benyttes mappestrukturer, som kan indeholde mapper og links. Navigationen foregår på følgende måde. Der står, hvor mange mapper og links der er i den mappe, der er åben. Den mappe, der vises først, når der logges på, er mappen start. Klikkes der på teksten med antal mapper i denne mappe, så vil du få vist de mapper, der findes i den åbnede mappe. For at navigere tilbage til toppen af siden, som var det første, der blev vist, når der logges på, så skal der klikkes på teksten i øverste venstre hjørne, hvor der står mine bookmarks. Der kan ligeledes klikkes på teksten antal links i denne mappe. Hvis du vil åbne et link, så skal du klikker på linkets adresse, også kaldet URL. Mange tak, fordi du så med i denne vejledning i, hvordan man bruger Findings Bookmarks, og rigtig god fornøjelse.